Der var en gang, da han var yngre, der tænkte man med sig selv. Hold da kæft, mand. Altså jeg kan sige det så meget, at han lige fra han var helt lille bitte og gik i børnehave, så klippede han simpelthen tastaturer ud i papir, og det var hans computer. Så det har altid interesseret ham, det der. Og så tænkte jeg, hvad fuck skal han blive til? Altså, hvad vil han læse og sådan noget? Og så hvis computeren ikke var opfundet, så ved jeg faktisk ikke, hvad han ville have gjort. Men det viste sig jo så, at det var han super god til. Lad mig sige sådan, han startede som, tror jeg, 7-årig at spille Commodore 64. Og så fik vi en PC, og så har han jo bare fortsat, ikke? Lige fra hun var 12 år på advokatkontoret kørte bud. Hun har altid været selvstændig pige, som man ikke kunne stands. Altså, hvis hun ville det, så ville hun det, ikke? Men vi var ikke helt klar over det, at han var så kreativ og kvik. Jeg er virkelig imponeret, når han får fat i min computer. Jamen, altså, selvom man ikke lige har den der, eller har den iPhone, jeg har, han prøver sig frem, og så løser han problemet. Hej børn. Ja. Ja, der var en gang, da han var yngre, der tænkte man med sig selv. Hold da kæft, mand. Han bliver sgu da aldrig til noget, ikke også? Men nu kan du jo se nu, ikke også? Altså, det er altid, man skal skue hunden på årene.